Hej YouTube. I dag vil jeg spille en ving. I kan slå mod Anders And. Ja. Vi ser hvor godt det går på Anders And. Den lille lag. Jeg lagger lige. Shit. Det er bare. Det var dårligt. Jeg har faktisk en på sagt, hej, hvad så YouTube? I dag skal jeg spille noget en, hvis I ikke har gættet det, og en af Pussy er i Guld Nova 1, og jeg er i Silver 2, så yes. Det bliver spændende, hvordan det kommer til at gå. Jeg er Guld Nova 1. Jeg banker, jeg har 15 HP tilbage. 15. Jeg har 15 HP tilbage, mand. Det var faktisk godt pisse smukt. Ja, nu får han bare med min scout. We are good to go. Min space, man. Det er faktisk en scout, jeg unboxer. Færdig scout, man. Counter-terrorists win. Yeah, man, get-ons. Ja, pænt med scout, bare så I ved det, men Yes, det er sådan, vi Move it, leger. move it. ja, det er sådan som vi leger her i huset. Jeg må også se, at mikrofonen den er dårlig. Jeg skulle rigtig få købt mig en headset. Hvor jeg er egentlig blandt bomben, hvis det er. Det gør du sgu bare. Counter-terrorists win. Ja, der er flæk den der head. Ja. Sådan er det jo. Yes, nu har jeg dårligt godt. Let's roll. Ja, det er sammen med lejer her i Danmark. Altså, det er sådan her, man lærer det sådan. Au. 39. Au. Hvor mange ud vi? Jeg har 39, hvem er dig? Jeg har 31. Og når vi laver no-scope. Han har noget, så laver vi no-scope. Shot for shot, no skade. Så lad være med at skyde. Jeg Du står på den der side af broen. Counter-terrorists win. Dejligt at få kills i min track nu. Jeg har snart 90. Go, go, go. Jeg har 87. Nå, så vil jeg camping in the house, hva'? Pis. Counter-terrorists win. Det er det, der sker, hvis man laver camping in the house. Så ved jeg også det, YouTube. Aldrig lavet camping in the house. Det kommer aldrig til at gå godt. Push, Ja. push. Skal du prøve at lave camping in the house igen, hva'? Nej, nu har du sikkert af. Du har sikkert under. Nej. Seriøst, Avi. Nej, det har jeg ikke. Jeg bruger kun scout. Jeg skal have noget statsfælde på den, så det... Prøv lige. Sådan her. Ej, der var den. Lad mig hoppe. Skal jeg til mit syn? Hvorfor under? Hvorfor? Hvorfor går du mod mig? Hvorfor går du lang gang? Hvorfor går du mod mig? Terrorists win. Black der. Like this. Hvorfor det? Hvorfor man det? Anden kill på dig. Den første røg lidt. Let's get this done. Nå. Hvor var du henne? Terrorists win. Jeg var ikke helt klar der. Jeg stod lige og kiggede på min dejlige statsvæk. No, I use my head. Push it, push, push. Terrorists win. Desværre, man. Jeg har kun scout. Det kunne have været ret vildt, hvis det var noget sko. Jeg har fået en rødskub derfra. Jeg har slået one shot af, kunne kille det op fra.
time to earn our stories. Ved du hvad, hvis du vil have det på den måde med din dejlige kritisør, kom bare med min dejlige warmgot. Terrorists Men win. nu er man, jeg når det aldrig. Jeg kigger altid den anden vej. Plus jeg står altid og inspicerer mit våben. Jeg tror måske, jeg skulle være med at stå og inspicere mit våben. Men det er så min warmgot, den ser ud. Jeg prøvede en no-scope, man. Lad nu være. Let's go earn our pay. Han er sgu bare med min warmgot her, man. Kom og get flæk den der hus. Lad være. Nej. Terrorists win. Hey, jeg ramte dig da i det mindste, det gør jeg ikke. Ej, ret på det. Lad nu være. Jeg havde 13 HP tilbage. Move out, move out, move Jeg out. kun scout. Wow. Glad. Klar. Counter terrorists Hjælp dig, win. mand. Bare den der hit, man. Den rundt der i guldnummer, det er lige. Det er fint nok. Let's go. Du vinder ikke over en der er guldnummer. Det kan du simpelthen ikke gøre, man. Counter terrorists win. Ja, det er de scout skills her. Der kunne du bare ikke... Den kunne du ikke gøre noget imod. Det gik ikke Let's go, skål. let's go, Når let's det go. sidste runde, så tager vi en knife. Bare lige en runde mere, så kan vi tage en knife som sidste runde. Counter terrorists Nej, vi tager win. en knife som sidste runde. Skal vi se, hvor dårlig jeg er til knife. Okay, skal vi tage... Vi tager kun only knife. Ja, jeg har droppet alt mit. Jeg har Det er intet frosty. i mig. Jeg dropper alle mine til min. Jeg kommer gående baglæns. Jeg har ingen våben. Du må... Nu lyver du fandme ikke foran YouTube, vel? Du kommer, du kommer bare kigge vent på om. mig. Ja. Nå, bare vi begyndt. Ja. Au. Det gjorde så. Lad nu være, man. Jeg kan ikke spille mit stil. Vent, hun kunne nu være. Det er fandme ikke godt. Nu vil jeg være pæn. Nu vil jeg være en Guys, I kampterrorist. tell you, we kill Skal jeg them sige, det er all. den sidste kamp, så slutter det. Ja. Nej, Ja. jeg er kun B2. Counter terrorists win. Nå, man kunne have en Så der er en fisk, jeg havde stadig 38 på det. Nu får du bare flæk med en scout. Kom bare med en dejlige scout skills, ja. Terrorists Ja, win. men 34 HP tilbage. Så går jeg da. Come on, let's go. Throw in smoke. Kig i den smoke der. Throw in the flashbang. Det lyder som aldrig engang. Jeg var faktisk i hvert fald ud over flag. Nice. Det er rigtig nej. Let's throw in a grenade. Ja, Terrorists man, det win. er perfekt. Perfekt. Let's go.
hvor er den smuk for hende? Flashbang! Terrorists win! Get flipped. Jeg kom til at lave en fake flash. This is our fight! Smoke! Grenade! Okay, ja, jeg har kun en FAMAS. I'm throwing a flashbang! Bare det er træls. Terrorists Det var win! træls. Kill. Jeg vil nok sige, det her det er ikke en runde. Det er ikke en kamp, jeg tager seriøst, den her. Nej, hvorfor da? Jeg synes ikke, jeg tager den her kamp alt for lovlig. Jeg er noget skubber. Ikke. Come on, my badge. Come on, man. Det løber fucking hurtigt, man. Hvad var det? Det løber bare nej! Counter-terrorists win! Det var verdens største fail, mand. Jeg mangler 7 kills, tror jeg, på min stattrack. Så har jeg allerede 100. We will make them regret Terrorists it! Det er altid siden jeg unboxer den her. Jeg har allerede 94 kills på den. Og de er fucking skarp. Nu skal jeg sætte med sige, at vi skal ikke gå ind på de her ledelser. Kom ud på stenen. Se den vildt her. Terrorists win! Get flagged. Lav en 63 shot på dig nu. En 63 scope halvøjse på dig nu. Counter-terrorists win! Jeg skal ikke vise, motherfucker. Ja, jeg får lavet 63 på dig, mand. Let us go! Kælder sig så fordi stealth track. Lad nu være, mand. Counter-terrorists win! Var det fordi du synes, jeg ikke gjorde det godt nok, eller var det fordi du faldt? Men det ved jeg faktisk ikke. Guys, I tell you, we kill them all! Jeg brokker sådan ret meget lige nu. Jeg før jeg vil lukke, fordi jeg får bare sådan lidt. Det er noget for... Lad den være, mand. Jeg bliver... Counter-terrorists win! Den er for lille. Og nu hopper jeg også. Just go. Hvis du hører det her, Vi siger uafgjort her. det her, så prøv at gøre stenbrugen lidt bredere. No more talking, now we fight! Motherfucking die, finder det var det sted. Throw in the flashbang! Throw in smoke! Counter-terrorists win! Jeg vidste bare, du var der. Du kommer til at dø alene. Come on, let's go! Smoke! Flashbang! Grenade out! Jeg må fortælle over hele tiden. Counter-terrorists win! Når ikke at skyde Så det er så, man skal ordne aim ved at pusse. ja, fordi man det er også bare stadig. Sidste runde. Ja, men altså, Together we can do it. Vi skal nok vinde igen. Igen. Snakker jeg om. Terrorists win! Oh yeah. Take it in your face, man. Holy clear.
valgt kun kniv. Nå, så kom ud på Stenbro. Kun kniv. Så kom ud på Stenbro nu. Just only knife, please. Så kom ud på Stenbro. Det er det glasbur. Nej, hvad snakker jeg om? Glasbro. Ud på Stenbro. Ud på Stenbro. Lige nu. Nej, det var ikke et AVP-skud, du hørte. Jeg har ingen AVP. Så det kunne ikke være en AVP, det du hørte. Hvor fanden? Hvor var du henne? Wow, den blok har jeg aldrig lavet. Vi ses YouTube til næste video, vi skal lave. Hej. Og bare helt på ham, der er sand. Og 5 nederen. Han bokker. Shout out til mig. Bokker op i mig. Bokker op i min røv.